Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brunbas. Min kanal. Velkommen til. Det er nu ved at være på tide, vi tager ud af døren. Kirsten er kommet i bur. Jeg har fyldt mine lommer. Min datter står udenfor og venter. Og vi har noget musik på vej til Kirsten også. Hvorfor har jeg egentlig ikke tænkt på den her før? Kan det lade sig gøre? Lad os prøve. Hold da op, that is smart. Så er jeg oppe i højden, så ser I mig ikke nedefra med maven og sådan. That is very good, that is very good, that is very good. Jeg kan godt have selvtillid lidt endnu. Yes, sir. Vi er på vej ved døren, skal ned til Hobro og sætte barnet ned igen i dag. Hun kommer så heller ikke hjem igen i dag til spisetid. Fordi hun skal op til en veninde. Så det er noget, du bare spiste hele din lille grøde satan, hva'? Ja, det er sådan en grøde satan. Jeg gav hende to gulerødder, en lille, og så forsøgte jeg at gemme en stor en. Da hun var halvt færdig med den lille, så gad hun ikke den med, og nu skulle hun kraftedeme have fundet den anden, fordi hun så godt ud af øjenkrogen, at jeg puttede noget ind. Sådan en lømne. Det var ikke meningen, hun skulle opdage, jo. Aldeles ikke meningen. Sådan en mostak buff. Ja. Vi er dem, der er smuttet ud af døren. Vi ses i Hobro. Ja, det er du også. Så det er okay. Men jeg skal alligevel. God dag. Eller dårlig dag, det bestemmer du selvfølgelig selv. Vi ses i aften omkring 2016, så. Okay. God dag. Ja, der var lidt stille her til morgen, og det var der en simpel årsag. Ikke fordi vi var sure på hinanden eller noget som helst. Men jeg har det bare sådan lidt, når man sidder med propper i ørerne, siger et eller andet, så forventer jeg, at man er i gang med at kommunikere. Og det vil så sige, at når man kommunikerer, så gør man jo det, at man fører en samtale, ikke? Og man er to om det og sådan noget. Min datter, hun sidder så og kun lukker ud den ene vej og hører ikke, hvad den anden siger. Så blev jeg lidt irriteret, og så sagde jeg, prøv at høre, nej. Jeg sidder så, fordi hun nævner et navn, som ligger så op ad Lassie. Og så siger, ej, ved du, hvem Lassie er? Og sådan begynder at gå tilbage i min barndom og minder og sådan noget der, og fortæller hende om, ved du, hvem Lassie er? Så det svarer hun ikke på, så tænker jeg, så er det nok, fordi hun ikke ved det. Og så fortsætter jeg så, fordi jeg har sådan en mærkelig hjerne. Jeg skal også synligt kigge ind igen en dag. Men jeg gider kraftedeme ikke, dog. Så barnet hører så overhovedet ikke noget af det, jeg siger. Ud af det blå, så stiller hun et spørgsmål. Igangsætter et spørgsmål. Hvad betyder det der med månedsdag? Stop dig selv lige der, sagde jeg så i en høj stemme og bevægede min arm, så hun kunne se, at jeg også kommunikerede med hende. Altså sådan noget kommunikation her, det går ikke en vej, søster Lavkage. Det er sgu ikke kun dig, der får lov til at stille mig et spørgsmål, og jeg så ikke kan snakke med dig. Jeg kan kraftigt godt glemme alt om. Og det blev jeg sgu, det blev irriteret over, at barn bare kan finde på sådan noget paste der. Og fordi den sidder og ser TikTok eller på sin telefon eller propper i ørene, så kan den kraftedeme nøjes med en prop i ørene, hvis den vil kommunikere. Hvis jeg så sad og besvarede det spørgsmål, hun så stiller der, og hun så heller ikke hører det, så kan jeg besvare det igen en anden dag. Det er okay, hvis hun ikke kan huske det. Det er sgu en helt anden snak. Men hun ikke gider at høre efter. Nej, fandme nej. Fuck nej. Kraft til helvede, fuck nej. Ej, der bliver en rødhård, sgu lige rødhård, dog. Røg i kammen, røg i masken, røg alle steder.
Ja, jeg kom lige til at tænke på Redskin. Det var måske ikke så smart. Nå, det ved jeg ikke. Jeg er på vej ned til... Nej, jeg er på vej hjem. Det er det, jeg er. Jeg er ikke på vej ned i Hobro. Jeg har vel lige været. Så jeg er på vej hjem, og så skal jeg over i bussen. Så ses vi derovre. Nu skal jeg lige koncentrere mig om tjør. Ikke fordi det er noget problem, men man... Og vi er god tid i dag. Den er 16 minutter over, og jeg er på vej hjemme igen. Så det kan jeg godt lide. Vi ses i bussen. Så er der bøllemis. Det er der ikke lukket noget ved, Brian. Lige ved solet, Kurt, denne var Bo. Vi er altid to. Let's get a move on, boy. Der er kun 31, mand. Goddammit. Det er tidligt. Sticks and stones may break your bones, but they will never break me. Oh no. Det er ikke en skid i bussemænder der, man. De gamle hatnål, man. Jeg har lyst til at stige ombord på deres busser, så skal dem helt vildt ud for at være dårlige buschauffører. Det kan godt være, de kører godt, men de er fandme dårlige buschauffører. De er i hvert fald dårlige kollegaer. Åh! Det er det, de er. De er fucking dårlige kollegaer. Nederne ved dem. Nederne ved dem, du. Vi er over i bussen. Vi er på vej ud mod det første skolebarn for at hente den. Jeg beklager godt nok mange af, at de fik en lang en i går. Men jeg forsøgte virkelig... ...at få det hele med. Ja. Jeg forsøgte virkelig at få det hele med. Og prøve at huske alle små optagelser og sådan noget. Hvor jeg havde optaget på min telefon. Den kan jeg godt nok på styr med at få det ind på computeren. Er du... What a witty. Jeg har en lille lastebil, der gerne vil ud derindefra. Fra Mejeriet, og det fik jeg lige lov til. Det fik han sgu lige lov til. Jeg er i god tid. Jeg er i god tid. Der er intet piv over der. Nå, jeg siger. Jeg fik tre afmeldinger i går på min børnetur eller på min skoletur. To sygemeldinger, en fremmelding, tror jeg. Så fordi jeg har ikke hørt noget for den som bare fremmeldte i går. Den er fremmeldt både på frem og tilbage turen. Men to andre, det var deciderede sygemeldinger. Så jeg er lidt spændt på at se, om jeg hører fra dem i dag, om de skal med hjem. Eller med, hold op. Ja, om de skal i skole igen. Jeg har det sådan lidt... Jeg synes, det er en god måde for mig ikke at skal gå og holde styr på det. Hvis det var, at der kom nye beskeder ind hver dag om, at den skal med, den skal ikke med, den skal med, den skal ikke med. Hvis jeg nu for eksempel fejllæser sådan en der... Hvis der er større sandsynlighed for færre fejl... Og jeg kommer til at køre derude, fordi jeg glemmer, det er min fejl.
det kan jeg ikke hænge dem op på. Men det der med, at og så får jeg dårlig samvittighed, hvis jeg har fejllæst deres besked, og de så står og siger, jamen fordelen min søn, han skal med. Eller min datter skal med. Ja, det er godt nok kære, den fejllæste jeg lige. Så vil jeg hellere have folk, de går hen og så siger, ved du hvad? Jeg er syg mellem mine barn. Ja, det synes jeg er en god idé. Og så hører jeg ikke fra dig, før den skal raskmeldes igen. Hvorfor helvede skal jeg gå og få sms'er, og folk skal prøve at huske på og alt sådan noget? Nej, sygemeld, raskmeld. Gør vi ikke også det på erhvervet? Altså i erhvervslivet, der går vi da ikke og sygemelder os selv hver evig eneste dag, nej, jeg vil ikke være med til det. Jeg vil. Fanden sprudte jeg mig ikke være med til det. Det synes jeg bare, det er en god taktik at gøre det på den måde, fordi det giver mere mening. Også forældre, der skriver klokken sent om aftenen, hvor jeg ligger og sover, så får jeg den der when the bus is starting up at data board, den, så skal jeg ligge, og den kommer bare tre gange. Nej, fandme nej dog. Og så også det, at hvis de alligevel skriver også sent om aftenen, så med mit barn skal ikke med. Så jeg er nødt til at sætte den på, hvad det hedder, ikke forstyrre. Så er der kun 2-3 mennesker, der kan komme igennem til mig. Det er NT, det er kørselslederen, og det er bossen. Det er dem, der kan komme igennem til mig, når telefonen er på ikke forstyrre. Og det må jeg det nemt sige, det har han sat smart op, min kære kørselsleder. Det har han eddermame brugt snudeskaftet, det har du, eller... Ej, det har han så nok ikke. Han har sniffet telefonen og fundet ud af, at det var en god løsning. Nej. Nej, det har han ikke. Han har bare brugt den indvendige side af hovedet, eller et eller andet, eller også. Så vidste han slet ikke, det var sådan, telefonen fungerer. Jeg ved det ikke, men det er eddermame smart. Jeg tænker, jeg giver ham lige lidt kredit. Om han har vidst det eller ej, om det rent sker held, jeg ved det ikke. Og man sidder og læst hele brugsforvirringen igennem, inden han satte 35 nye telefoner op. I don't know. Men det ville nok have været en god idé, så kunne han da i hvert fald telefonen rimelig meget udenad. Og jeg skal love for, den mand, han har så styr på teknologi. Jeg havde ham ind i bussen, efter at have fået den nye telefon. Og så siger jeg, der er det her i vejen, der er det her i vejen, der er det her i vejen, jeg magter det ikke. Du får den tilbage om 3 dage, hvis du bliver ved. Eller hvis det bliver ved. Ej, prøv lige at give mig den telefon, så skal jeg lige kigge på det. Det er lidt. Og så havde han rodet lidt rundt med den. 5-7, max 10 minutter senere, så var du styr på de problemer, jeg havde med den. Og det havde jeg aldrig, og jeg gentager aldrig nogensinde selv, hvad den satte mig ind i eller fundet ud af. Så altså, han er delnæme en dejlig mand, ham Überfyrsten. Det er han altså godt nok. Det er han godt nok. Ham er jeg godt nok glad for, vi har i firmaet. Og så også det, man på god talefod med ham. Jeg er ikke så god på talefod med bossen, det kan jeg godt mærke. Kun på hans gode dage, der er der plads til tand og fjæs og sjov og spas og alt muligt andet. Men det er ligesom om, at jeg er bare ikke altid. Og det er jo sådan, jeg er skruet sammen. Og jeg kan i hvert fald væsentligt nemmere mærke det på Überfyrsten, hvis det er, at der ikke er plads til det. Men Überfyrsten er også lidt mere large. Han kan godt give, og han kan også godt tage. Han er lidt mere fleksibel. Så det er også helt klart ham, jeg ringer mest til. Hvis jeg endelig skal forstyrre nogen. Og så når han så endelig siger... ring til bossen. Så får jeg det så dårligt endelig. It shivers down my spine. It sends a shivers. Ja, det ved jeg godt. Ro på bulle, man må godt have talefejl en gang imellem. Nobody is perfect in this modern world. No one. Not even the technology itself. It's filled up with mistakes and Mondays. Mondays mistakes, hvad hedder det? Mandagsbiler. Jeg er snart ude ved min skolebarn. Jeg har ikke rigtig noget at fortælle anden. Jeg sidder og fyrer en masse tarmgas af. Ej, det omkring Überfyrsten var ikke tarmgas. Det var det ikke. Det var faktisk ret alvorligt. Det var faktisk helt inden for den der, det der hul i brystkassen, jeg har.
det der, der skulle have siddet et eller andet, der er fuld af et eller andet med noget, og som faktisk er ret vigtigt for mange mennesker. Der har jeg hul i brystkassen. Et stort, mørkt hul. Men det var derinde dybt fra der en eller anden sted. Det kan også være med mave, fordi alle kvinder ved, at vejen til mandens mave, den er igennem halsen. Nej, det er ikke sådan, den er. Alle kvinder ved, at vejen til det sorte hul i mandens brystkasse er igennem maven. Nej, det er heller ikke, det er heller ikke sådan. Jeg fornemmer lidt, der er noget galt her. Nå, jeg er herude. Vi ses senere. Når jeg ikke... Ja, imellem ture. Ja, hvad har vi i dag? 9.25. Jeg kan ikke huske, om han er meldt til eller frem. Det finder vi ud af, når klokken bliver senere. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Jeg har været for meget blæt. Undskyld, jeg siger det. Men han er bare en træls. Hvad hedder det? Tur og kunde? Kunde kalder jeg det ikke, fordi han ved ikke engang selv, at han betaler for noget. Eller hvad han betaler for det. Så ham her uhjælpelig kaldt kunde. Oh sweet daddy, de så du lige. Nej, det så du selvfølgelig ikke. Ej, det kan du lige få lov at se. Det synes jeg selv er lidt sejt, det der. Det skal du fandme se. Det skal du jo sapshus med se, det vil jeg spørge. Der er en børn, der står der og venter. Nej. Så sagde jeg. Den klat sne derude, ikke også? Den kørte jeg igennem, bakkede jeg igennem i går, da jeg kom herind. Eller bakkede herind i går eftermiddags, fordi der var den snedyngen der. Og jeg har lige bakket igennem samme rille. Altså det synes jeg, Brian han er lidt sej. Jeg havde faktisk regnet med, at det ikke var noget, jeg kunne gøre. Så nu roser jeg lige mig selv. Jeg er for sej. Mig. Jeg har et fantastisk ego. I love it! Godt, så er vi ude at køre, så kan det spørge næsten af noget, njep. What the fuck am I gonna say to you people you don't already know? Sit tight, mate. Don't fool around. It might get you killed someday. Oi! Men så sidder du stille for helvede, det smager, mand. Hvis du ikke fatter dansk, så fatter du slet ikke. Hold det kære! For helvede, mand, jeg prøver at lave en video! Du gas. I kan tage. Og hvis ikke, så bare det. Så er det ikke noget at vinde. For det er det, I får herovre. For psykopat adfærd. Uden at have noget i det. Yes. Jeg har læst skolebørnene af, og jeg er på vej over til Tangel. For den fucking finger ud af den fucking næste. Fuck. Jeg har lige læst mine skolebørnene af, og jeg er nu på vej over til tankstanderen. Der kommer ingenting ned ovenfra, der er godt nok en squeeze to. Det er okay. Vi glemmer det. Bortset fra folk, der tænder toglygter. Det kan vi kraftedeme ikke, det kan vi ikke leve med. Så smager vi. Det smager. Jeg drømmede. Jeg havde en drøm i nat. Det ved jeg godt, det er sjældent noget, vi deler. Men den her drømme er for mærkelig. Hugh Jackman sad ved et skrivebord som en ork. Forestil dig Wolverines hår, ikke? Wolverine og alt det der i t-shirt, men som ork. Så han har det der kraftige underkæb, og han har sådan nogle... Det var så åbenbart, at han havde fået sat sølvpløkker ind i undermunden, som lignede små, ikke gafler, men sådan to... Jeg ved ikke, hvordan filen jeg skal forklare det, men der var sådan lidt forskellige udgaver af tofingersystem-agtigt et eller andet. Og så øverste munddel, der var bare fuld af store mellemrum med almindelige tænder. Og så havde han sådan en piercing gennem næsen, og så var hun bare grøn. Ikke Hulk, men grøn. Ork. MF stor. Når han rejste op fra sit skrivebord, så var han bare stor. Jeg ved ikke hvorfor, men han snakkede dansk. Yes, sir. Det er crazy. Det kan vi godt blive enige om.
Den er ikke helt normal. Jeg tror nok, han arbejder på en efterskole. Hvorfor? Jeg kan ikke. Jeg kan bare huske Hugh Jackman. Jeg kan bare huske, hvordan han så ud. Og jeg kan ikke huske, hvad der skete den drøm, for det var simpelthen... Det var ikke huskbar, det var ikke huskværdig. Men det der Hugh Jackman, det synes jeg faktisk, det var huskværdig. Og det er første gang, at jeg egentlig kan en skuespillers navn. Normalt så plejer jeg altid at referere til en af de roller, de har spillet igennem tiden. Og hvis man ikke har set den film, så kan vi ikke snakke om... så kan jeg ikke snakke med den person, om den her givet person, skuespiller, om den her person. Altså, hvis jeg går hen og snakker med en person og vil sige, du kender godt ham der med den ene overlæb og den ene næse og sådan de to øjenbryn, ikke også? Ham kender du godt. Han spillede med i den der, det blå vand og hvad var det han hed? Det blå vand. Den der serie du tænker på. Nej, ikke Miami. Hvad den hedder? Nu kan jeg ikke engang huske, hvad den hedder. Men det er sådan Miami, han er rødhåret, og det er min far, han plejer altid at referere til den som det blå vand. Manden med det blå vand, eller manden fra det blå vand. Det siger CSI. Miami. Ja, lige præcis. Godt husket. Og tak for hjælp. Derimod så har vi så det blå vand. Og hvad er det her? Det er... Deep Blue Water, Deep Blue Lagoon, Deep Blue et eller andet. Det er med ham der... Okay, hans navn kan jeg faktisk også godt, når jeg sidder og kommer i tanke om. Han har været med i Titanic, og han står sammen med en pige ude på stavnen der, og han er bare helt vildt. Han har det der to øjenbryn og en næse og en enkelt overlæb og sådan noget. Han minder så meget om en anden skuespiller. Okay, man, jeg er ved at rode jer ud i noget. Hvis du ikke kan følge med længere, så giv op, ikke også? Og det er ham, den anden skuespiller, han minder om, som jeg gerne vil snakke om. Han har nemlig været med i den der hedder... det kan jeg heller ikke huske lige nu. Men det er en serie, og han er lavet af et agentfirma, som... har renset hans hukommelse fuldstændig. Han vågner op på en båd. I en af filmene. Jeg tror nok, det er den første, eller sådan noget andet. Jason! Ja, lige præcis. Det var Jason. Kan I se, hvor svært det er? Hvis du ikke har set nogen af de film der, så har en, du ikke, hvad fil jeg snakker om. Og jeg kan ikke huske Jason. Han hedder Jason et eller andet mere. Jason Bournes? Eller han Bournes Jason? Ej, han hedder Jason Bournes. Og jeg kan ikke huske, hvad manden han hedder. Skuespilleren kan ikke huske, hvad han hedder. Og den anden, det er Leonardo DiCaprio. Men jeg kan ikke huske, at Jason Bourne sådan en rigtig hedder. Og Hugh Jackman er bare ikke en, jeg tænker over. Ryan Reynolds kan jeg kun huske på grund af, at han spiller Deadpool. Og Hugh Jackman og ham, de har en ongoing beef. Med noget love og noget hate. Det er lidt fedt, de har gjort det, og de har gjort det til en internetkult. Hvordan det opstartede, hvordan det startede, og om det er noget, de har strikket sammen. Altså, kunne man løfte klædet og finde ud af, om det var noget, de har lavet sammen, for ligesom at være sådan en for internettrolle, eller hvad det hedder, troll. Internet trolls? Ja, det kan godt være, men jeg snakker sgu godt nok dansk for det meste. Yes. Og der hedder det trolle. De har langt hår, og de har spidse ører. Og de ikke lavede data. Fordi dengang jeg var dreng, der var der noget, der hed bjergtrolle. Nå, Hugh Jackman, han var jo simpelthen lige den der fantastiske grønne dimster i min midte. Og jeg sad lige og tænkte på, jeg har lavet et klip på 12 minutter. Det var det første klip, jeg lavede i morges. Nej, ikke i morges. Dengang jeg har afleveret skolebørn. Det var lige 12 minutter. Nej, hold nu kæft. Inden jeg samlede børnene op, mand. Ej, man, gå nøf og gå fri, mig vel. Jeg kører over tanker. Vil I se med? Jeg
meget gerne. Jeg tror bare ikke, der er noget spændende at se som sådan. Det er bare mig, der tanker. Og jeg kan ikke blive med at være kreativ og finde på sådan nogle snip, snap, snude, klip. Ikke noget af det samme, jeg gør hver eneste dag. Så kan jeg ikke blive med at være kreativ, det kan jeg bare ikke. Det beklager altså godt nok mange gange, at jeg er sådan en uopfindsom gentalemand. Jeg anser mig selv for at være en galantemand, det ved du godt. Du er syg, Brian. Ja, det er nok noget af det sidste, jeg er. Men jeg anser mig selv for at være det. Det kommer an på, hvad situationen vi befinder os i. For eksempel, hvis det er en model, og vi er fotograf og sådan noget, så vender jeg gerne ryggen til, hvis hun vil skifte BH, eller hun vil skifte trus, eller hun vil skifte tøj, eller et eller andet. Så vender jeg ryggen til. Det anser jeg derfor at være en galantemand. Er det der med at holde døren? Ja, det gør jeg også. Med mindre de har været flabe provokerende og træls over for mig, så gør jeg sgu ikke. Altså, man skal virkelig overveje, hvordan man fremstår i det offentlige rum efterhånden. Nu er der alle de der TikTok-videoer der med folk, der forsøger at gå op til en dame for at have kommet med hans telefon og optage hendes lyd eller et eller andet stil. Eller stille hendes spørgsmål, og inden han overhovedet har fået stillet spørgsmål, så har hun afvist ham. Nej, jeg har en kæreste. Nå, okay. Der er en for eksempel, han sidder i en bil og har fået øje på, at hun har sin taske oven på taget, og hun ignorerer ham bare for vildt. Og han er bare flink og forsøger at udpege, at din taske står på taget. Og hun er så rigtig Karen ting noget der. Der bare sidder og hilser sig op. Det er inde på en parkeringsplads. Så er der, hvor hun sidder og siger, jeg har altså en peberspray i min taske. Jamen, hvad fanden hjælper det, hvis din taske står oppe på taget, din gimp? Altså, så kan du sgu have nok så meget peberspray i den taske, hvis du har lyst til det. Du kan bare ikke få fat i den, fordi du aner ikke, hvor den er. Der havde jeg nok sagt, jamen så find din peberspray frem, for ellers så kommer jeg over til dig om 5 sekunder. Og så kan hun så sige, gud, hvor er min taske henne? Den står på taget, din kyst! Åh, gud! Og så kører hun fra. Ej, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke lige, hvad hun så har gjort. Men det var sådan, jeg havde gjort. I stedet for at være sådan en forbistret, venlig sindet person, der forsøger konstant at være høflig og venlig over for en selv, sådan en karen der, der er jeg godt nok ligeglad. Hvis du allerede viser mig aggressivitet og afvisningshed, og jeg forsøger kun at være flink over for dig, altså får du videre med samspand igen, jeg kan godt sige dig. Det gider jeg ikke, det skal jeg ikke. Nej. Så derfor, så er der er også nogle andre. Lad os lige tage dem også. Der er sådan en mand, han kommer gående hen til en eller anden, der står og kigger på vinduet, eller står og glår ned i sin mobiltelefon og hører musik og sådan noget. Kommer han og spørger, undskyld mig, kan du ikke hjælpe mig med retningen af... Nej, jeg har en kæreste. Jeg spurgte bare efter retningen. Og så går han over til en anden pige og spørger, og så siger hende den anden, jeg er altså stadigvæk. Ja. Men nu var det ikke det, jeg var interesseret i. Jeg var bare vide, hvad retning jeg skulle gå for at komme til teater. Et eller andet stil. Så er der en eller anden mand, der sidder og peger forsøger at fortælle en kvinde, som er afvisende. Igen. Hvor mand han sidder i bilen. Jeg ved ikke, om det her det er sat op. Men hvis det virkelig er sådan, at kommunikationen er derude, at du bare til ved at tage kontakt til en kvinde, får du afvisning. Fordi du gerne vil være høflig over for hende at fortælle. Prøv at høre, du har altså et flat dæk, søster lavkage. Ja, det er jeg da ligeglad med. Det er da ikke mit problem. Så i det han siger, undskyld mig. Ja, jeg har altså en kæreste. Nå, jamen du har også et flat dæk. Ej, kan du ikke hjælpe mig? Nej, du har en kæreste, så kan du ringe til ham. altså en gang så skyder kvinder bare sig selv lidt i foden, når de gør sådan noget der. Og de vil være lige stille, så kan de fandme også bare få hånden op af lommen og finde det der dæk frem. Og til de kvinder, der allerede er i gang med ligestilling, respekt. Respekt for. Og det der med, der må jeg så også lige have lov at sige en ting. Det der med at pointere, at man er selvstændig stærk kvinde, går vi mænd og reklamerer med, at vi er selvstændige og stærke mænd hele tiden. Vi føler jo ikke nogen grund til at reklamere med den slags, eller for den slags. Altså, vi er da lige så selvstændige, som I er i kløvninger. Altså,
Sådan helt seriøst. Hvorfor skal I fortælle, at I er det? Hvad er så vigtigt for os at vide, at du er en selvstændig stærk kvinde? Så kan du også skifte dig et dæk. Så kan du også selv lave dine egne mekanikerregninger. Altså... Jeg forstår det bare ikke engang, men... Vi tjener også vores egen løn. Vi putter også mad på bordet. Vi opfoster også børn. Vi gør også ting og sager. Vi går også på arbejde. Altså... Vi har også vores eget hus over vores eget hoved. Vi har også vores egen bankkontier. Vi har også vores egen penge inde på vores egen bankkontier. Vi har også vores eget tøjskab, vi selv styrer. Vi har også vores egen sko på kroppen og tøj på kroppen. Jamen, altså, jeg forstår det bare ikke, at det er så vigtigt for kvinder. Det gør jeg bare ikke. Jeg kan ikke forstå det. Jeg vil gerne prøve at forstå det, men det giver ingen mening for mig. Okay, jeg er selvstændig stærk kvinde. Ja. Super godt for dig. Jeg er en selvstændig stærk mand. Skal vi slå os sammen og lave team ud af det, eller hvad? Ej, det gider jeg i hvert fald ikke. Nå, fair nok. Lad være. Kyst. Du har lige fået et skald med på vejen nu, når du har ligestilling. What? Det har ikke noget med ligestilling at gøre. Åh, det har det faktisk. Hun vil slås. Så kan hun også få en tæsk lige i ansigtet, dog, eller en skalle. Altså, hvis kvinder de vil ligestille, så må de også tage de pryl, de får. Sådan er det bare. Man kan ikke rende rundt og så sige, ej, jeg er en kvinde, jeg vil forkæles, jeg vil have i hoved og røv, og så vil jeg overhovedet ikke ligestilles på slåskampsiden. Nej, men du vil have lov til at slå mig, og så skal jeg acceptere det, men du vil ligestilles. Og du er en selvstændig stærk kvinde, så kan du få en lussing igen. Smask! Altså, tænk over, hvad fanden der er, I Tænk over, hvad der er, I skubber jer selv ind i, når I gør sådan noget. Ej, jeg siger det bare. Det giver ingen mening på nogen måde overhovedet. Og det er kun ris til egen mås i sidste ende. Vi er over på tankanlægget. Det var faktisk helt ude fra skolen af. Hold da. Jeg har fået snakket. Og jeg sagde ikke, at jeg... Jo, det fik jeg faktisk sagt. Jeg tror ikke, jeg har noget at sige til jer i dag. Jeg har ikke noget at give jer i dag. Og så starter vi lige med Joe Hackman. Og så skal jeg lige lukke, for det gik i selvsving. Tak for kaffe. Selv tak, det var så lidt. Skal du være en anden gang, så siger det bare til. Så kom ind, kommer du bare herind på kanalen, så skal jeg nok hjælpe dig. Med råd og død og vejledning. Nej, hold dig lige langt væk fra det. Jeg søger råd og død engang, men herinde, det gør jeg. Nu søger jeg ikke mere, for nu slukker jeg lyset. That's me in the spotlight. That's me in... Lose my religion in the corner. Eller... I natten er lyset brænder ud, og alt bliver stille. Er du ene? Jeg har lige nogen, der synger herovre i baggrunden, ikke? Og de synger, en fest er ikke en fest, når den bliver lukket ned. Nå, virkelig? Nej, I var intelligent sagt, det må jeg sige. A party ain't a party, when it gets shut down. Jamen, Vi er godt nok lige blevet lukket ned, ikke også? Men vi holder fest alligevel. Vi fortsætter bare. Altså, det er bare fed fest. Der er bare ingen lyd. Der er bare ingen musik. Der er bare ikke noget som helst. What the babe? What's wrong with these people? Jeg ved sgu ikke, der. Jeg ved sgu ikke. Jeg hører i mit redigeringsøre, at jeg har været hjemme. Jeg hører i mit redigeringsøre, at I får den fulde længde i dag. Åh, det er stærkt, ja, mand. Jeg ved, at jeg har været hjemme og redigerer, hvis man må have lov at kalde det, når man ikke engang klipper i skidtet, og bare smider hele klips ind, fjerner slutningen af starten og slutningen, og så er det det. Resten det får I. Men mindre der er noget, jeg tænker, det der det er for racistisk, det der det er for pervers, det der det er for ondskabsfuldt, det der det er for grimt. Så klipper jeg det også fra. Men det har da vist egentlig ikke rigtig været indtil videre, så I har bare fået... Så glæder jeg til en lang... Eller I har nok glæder jeg til, den er færdig, må jeg hellere sige. Fordi jeg kan ikke sige på nuværende tidspunkt, glæder jeg til en lang vlog i morgen, eller glæder jeg til en lang vlog, når det er. Ej, den larmer simpelthen lige nummeret for mig. Der. Det gør den godt nok lige. Jeg skal have en test på din numse. Den har sådan en overhovedet en numse, Brian. Nej, det har den nok ikke, dog. Nej, det har den nok ikke, dog. Nej. Vi har to afmeldinger på kl. 12-turen i dag, som netop er den, jeg er ude at ræse med lige i øjeblikket, eller ræse efter. Det
det er den, jeg er på vej ud efter nu. Og der er, det vil sige, at ud af tre, så er der en. Og det er en dreng. To piger har meldt fra. Hvad de skal, det ved vi ikke, men det finder vi jo nok ud af. Vi har en skolevogn til at ligge foran os. Nederen. Men det går nok. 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 Zipro and the Casey, Thomas O'Malley, Thomas den ville mis, han streg for altid om, der hvor han har lyst. Og det gør han, fordi han har ingen frygt i sin røst eller bryst. Jeg har aldrig kunnet mere end det, af den sang der. Så det går nok også, at man ikke gav hele sangen. Han er vist faldet i søvn, og han har rettet. Så han havde det ikke så godt. Han sad måske og gylpe den ene spand. Bød, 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 bød. Så vi er på vej op til Skørping Skole, og det er bare det, jeg vil sige nu. Og så vil jeg bare sige, tak fordi I holder ved. Det er sødt af jer. Velkommen til, eller... Det er nok fordi, at han har valgt at så sige, at det her det er vlog 75. I får bare den fulde længde. 75, det er alligevel langt. Jeg tænkte 30. Og dengang, da jeg tænkte 30, der tænkte jeg, det var vildt, at vi nåede 30. Og da jeg så var over de 30, kunne jeg godt mærke, at jeg havde faktisk lyst til at fortsætte. Det kan godt være, at jeg ikke har alt muligt at give hele tiden og sådan noget, men vi har jo snakket om det der med, at en vlog skal jo være videoindblik i ens hverdag. Og det giver man jo, ja, ved at så komme de her små informationer om selve buslivet, men også omkring min egen holdning og mening omkring buslivet og omkring mit eget privatliv og films, jeg gerne vil se og sådan noget. Jo, så blev vi lige overhalet af en karret her. Jeg tror, saftsusen godt nok, det er en Teslas. En Los Teslas. Nå, den valgte ikke at overhale alligevel. Det var da lidt mystisk et eller andet sted, for den kom godt nok flyvendes. Gående, stående, liggendes. Det er kun ord, man siger heroppe i det nordjyske, og mest i Aalborg, tror jeg. Jeg har aldrig nogensinde selv brugt de ord på... Altså, jo, det har jeg faktisk. Sikkert en hyggelig fyr, Brian. Jeg føler ikke, jeg har taget dem ind i mit register, men det har jeg måske egentlig, nu når jeg egentlig sidder og tænker over det. Og jeg var så sur på min datters mor, over at hun brugte dem, fordi det, jeg har aldrig hørt noget lignende. Det kunne man ikke sige, det lød da mærkeligt. Det står ingen steder i den danske opskriftsordbog. Brian, hvad så med alt det, du går og siger? Det er lige mig. Det er fordi, det ikke er mig, der har opfundet det. Og når jeg ikke har opfundet det, vil jeg ikke... Hvad fanden sker der? Hvorfor kører den 60 lige pludselig? Lorte skolevogn. Det siger jeg, hvis I kører op omkring Rebild Bakker, så overhaler jeg. For det der med, at du ligger og kører op og ned. Hvorfor fanden kom du ned på 60? Vi var ved at køre ind i mosen på hinanden her om bagved. Der skal du satanem som skolelærer være lidt mere vågen derinde bag. Kom de halve fuck. Kan du ikke bare ligge og bremse med det hele og få sæt. Idiot. Og hvis du var kørelæren i den vogn der, så beklager jeg godt nok mange gange, at du ikke var vågen. Og jeg beklager godt nok mange gange min udtalelse her. Men det er ikke i orden, det du har gang i der. Som jeg overhovedet ikke. 11.54. Jeg skal være oppe på Skørping skole om 6 minutter. Stor plan om at fortsætte på den måde, så bliver jeg aldrig færdig. Kommer aldrig op i 10. Til 10. Jamen, du kunne bare have kørt hjemmefra lidt før. Det har du fuldstændig ret i, det kunne jeg godt. Men det kan jeg så ikke helt. Fordi der er noget, der kører hviletidsregler, der skal overholdes og sådan noget. Ja. Så hvis jeg kører hjemmefra før 11:30, så kan jeg ikke køre resten af dagen. Eller hjem fra før, så mister jeg minutter i den anden ende, alle dem jeg går hen og giver og tager af og sådan noget. Vi har en bil, der meget gerne vil ligge i mosen af os. Det var ikke en Tesla, det er faktisk en Ford Escort. undskyld Dan, hvis jeg lige ramte den nerve der. Han hisser sig op over min franske bil. Hvem giver køb fransk lort? Eller fransk afføring, eller hvad han nu kalder det. Jeg kan ikke huske det.
Men det andet, det rimer bare. Ford, Esk, Lord. Ej, vi må ikke drille hinanden. Åh, det må godt. Jo, vi må så, det må vi godt. Der er ikke nogen, der siger, at vi ikke må drille hinanden. Han kommer også med små stikpiller til mig, så hvorfor skulle jeg finde mig i det? Jeg spørger bare. Jeg er også et menneske. Jeg kan også fejle. Det siger man. Det siger loven. Det der, det når vi, ikke også, Brian? Åh, det tror jeg. Jo, det gjorde vi. Helt uden at køre cyklist ned. Ja. Nå, det her, det får I så også at se. Brian, der laver ulovligheder, eller hemmeligheder, eller et eller andet her. Og min bus her i går, det var manden der. Der begyndte den så småt at melde lampefejl hernede i instrumentbordet igen. Motordimsen. Så jeg ved ikke lige, hvad det er for noget. Men den var ikke begejstret for det, de lavede. Eller det ved jeg ikke, om det er den samme fejl. Det kan jeg ikke svare for. For mig der skal jeg bare... Nå, der er motorlampely. Skriv til bossen, og så bossen, han må sørge for, at skidt det bliver fikset. Der er ikke så meget andet, der gør ved det. Nej, I får lige en lang en mere. Jeg kan godt sige, at det her det bliver den længste vlog everste. Men tak, fordi I holdt ved så længe. Og tak, fordi I holder ud på den her vlog nummer 75. Det er helt vanvittigt. 75 vlogs. Jeg har aldrig nogensinde troet, jeg ville komme dertil. Jeg har gået og grublet lige så lang tid og tænkt, skal jeg gøre det, skal jeg ikke gøre det, gider jeg overhovedet gøre det? Har jeg noget at vise jer? Tydeligvis. Der er mange af jer, der hænger ved. Men det er forskelligt, hvor mange visninger de forskellige videoer, de får. Der er I godt nok meget forskellige, hvad I gider at se og hvad I ikke gider at se. Så jeg ved stadigvæk ikke, hvad det er, der trækker jer herind. Og det er altså mange mennesker, der har set min video, men ikke svaret på. Hvilket faktisk er lidt... Det gør faktisk lidt ondt. I er mennesker, der ser min video, men I svarer ikke, hvis jeg spørger om noget. I svarer ikke, hvis jeg snakker til jer. Så i princippet, så kan jeg bare være iskold og så bare sige, nej, det var det. Jeg tror, jeg drejer nøglen på min YouTube-kanal. Jeg er nået til nummer 75. Jeg gider ikke mere. Hvor mange af jer tuder lige nu? Det er fedt at være ondt. Det er fedt at være ondt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde den her. Nummer 5. Nej, I får det hele uredigeret. Eller vlog nummer 75. Gider jeg mon mere? Vil det være ondskabsfuldt at gøre det mod jer? Ja, det vil jeg. Det vil det. Men det vil være fed på den fede måde. Eller træs på den. Ej, det vil jeg ikke. Hvad siger man? Er hun med der alligevel? Det var da mystifistisk. Det skulle hun da ikke være. Nej, hun skal have med sin kontaktperson. Det var i hvert fald det, hun sagde til mig. Så jeg undrer mig lidt over, hvor ham der drengen er. Skal jeg køre ham ned, ham der? Skal jeg lige fladmære ham? Kommer hun kæreste med ham? Eller har han bare ladet sig drille ham? Nå, mine børn de er ikke kommet endnu. Så jeg venter lige lidt nu. Yes, der er vand på kørebanen igen. Vi kan lide det. Det er en mega stor sø, der ligger derude efterhånden. Jeg får ikke at sige, ja, ultra mega. Altså, der er vist ikke... Hvordan kan du forøge den fra ultra mega ultra? Altså ultra, ikke? Forrest er noget, der er større. Omega! Er det rigtigt? Det går ikke den anden vej, vel? Det håber jeg ikke. Fordi så er det ultra mega omega. Mega omega. Ultra. Ultra omega. Det kunne det også være. Uanset hvad, jeg kørte mine skolebørn. Der var en. Og han kom sent. Så er en bandit. Han skulle lige både snakke med læreren, og læreren fatter ikke klokken 12.03. Der kører jeg altså. Hvis børnene ikke er der 12.03, så kører jeg for det her lov til, det her rettighed til, det er sådan der.
Og så ved jeg ikke, hvordan eleverne så skal komme hjem. Det kan ikke blive mit problem. Men nu er det igen mennesker, vi har med at gøre. Og der er nogle gange, så skal de på WC. Og nogle gange, så skal de... så jeg ringer lige til hans plejebror. Plejebutti for at høre, bam. Ved du noget om den her dreng her, og hvordan han var ledes? Eller så kører jeg så bare. Jeg siger, jamen, han er kommet i skole. Ja, det ved jeg godt, fordi jeg har selv bragt ham i morges. Den er god nok. Der er styr på den afdeling. Men det var nu mere, om han eventuelt skulle være sådan en slem dreng, og have opført sig uartigt, og blevet hentet før tid, for det er sket før. Ja, fordi han har lidt krudt i mosen. Og så er det ikke altid lige nemt at enes med de andre. Og når det så er sket, jamen, så kan man så godt sige, at så er det bare træls at være ham, fordi så bliver man hentet. Og så holder jeg deroppe, og han var den eneste, jeg skulle med i dag, så jeg vil være lidt frustreret, lidt trist, lidt irriteret over, hvis jeg ikke havde fået den info. Ja, så vil jeg være lidt irriteret over det, fordi så er der ingen grund til, at jeg det hele taget kørt derop, jo. Så jo før jeg havde vidst det, jo før kunne jeg, så kunne jeg faktisk have sagt til min overordnede, jeg havde ikke noget på den tidspunkt der, hvis du har brug for den, hvis du har svært ved at få trådene og enderne til at hænge sammen. Yes. Jeg er på vej hjemme. Der er noget med, at jeg skal hjem og vente på, jeg tænker det er 14-turen, jeg venter på. Så jeg vil gå hjem og redigere det her, jeg lige har optaget, og så ses vi senere. Øbø, det kan jeg bare godt nå. Du er godt nok en Renault, men så hurtig er du heller ikke. Han er Renault, det er det! Du kører også Renault, Brian. Og ja. Men altså helt ærligt, når jeg ser udefra, ikke, så er det mest... Altså, Peugeot, de har problemer med elektronikken. Og det har Citroen også. Citroen er super god til affjedring og sådan noget der. Men det er ikke det. Renault, der får du en billig bil med temmelig meget udstyr i. I forhold til, hvis du går hen og køber en VW eller en Ford Escape B, så får du ikke så meget i udstyr, medmindre du går op og giver høj pris for skidtet. Og det er der jo ingen grund til, hvis du kan få en billig bil, der kører godt, fungerer, og alt det pjat der, så er det faktisk fedt et eller andet sted, jo. Og det er faktisk lidt optur, ikke? Kan ikke godt følge mig det? Nå! Det er Metallica, der kører der. Godnat, Metallica. Vi snakkes ved. Godt. Jeg vil smule ind til Kirsten, og så håber jeg ikke, at Überfyrsten han ringer ud af det blå, og så siger fordi så er jeg ikke forberedt på det. Og det er ikke altid, vi tager så godt imod den slags. Sådan er det bare. Klokken den er 13:52. Igen på grund af Kirsten, så kommer jeg for sent derover. Jeg har ikke holdt øje med vejen den her gang. Det var godt, der var ingenting. Jeg giver altid Kirsten skylden, fordi jeg kunne bare påbegyndt min udrejse, eller udrejse, hvad hedder det? Lukke ned af huset, det kunne jeg bare påbegyndt noget før, jo. Ellers, det kunne jeg bare gøre. Så har jeg ikke stået i den situation, jeg står i nu. Men jeg har lidt på fornemmelsen, at der er tid at spare i det jeg gjorde sådan, for første gang, sidste gang, jeg havde hende, og det var i torsdags. Var det ikke det, eller var det tirsdags? Jeg gjorde det for første gang. Jeg kan ikke huske det. Men det drejer sig om at skære den... I stedet for, at jeg plejer at tage den rundt om byen, så tager jeg den igennem byen. Kom godt nok ned og skal køre en 60 km zone, hvilket jeg hader. Men... Det går nok. Jeg må nok tilstå, herr Pedersen, hvis du er kommet hertil og har set så meget og set så langt... Respekt. Nummer 2, herr Pedersen, det her, det er nok den nemmeste måde at lave YouTube på everste. Så kan jeg godt forstå, at dit video ikke tager særlig lang tid om at lave. Som I ikke særlig lang tid. Hvis du ikke klipper pause ud og ikke klipper til og klipper fra, altså... Jeg rocker klipper jo fuldstændig mine ting fra hinanden.
der er nogle steder, hvor jeg går ind, og så tænker jeg, det der lille vejrtrækningsstykke, jeg har der, klip, altså. Men det er også for at sætte et tempo på, så de unge mennesker ikke sidder og falder i søvn. Fordi de unge mennesker har jo så helvedes travlt, at de har ikke tid til en skid. Så det der med at være vores alder, og så være afslappet omkring tingene, men man vil gerne sælge sine ting til dem, det gør vi måske ikke særlig godt. Det gør vi, det tror jeg ikke, vi gør særlig godt. Så det var bare lige noget til hr. Pedersen, jeg gerne vil lov at sige her. Fordi han siger, at det tager kun kvarter for ham om at klippe sine videoer. 10 minutter måske. Kvarter 10 minutter, siger han. Det er alt, hvad han bruger. Og hvis man bare lægger dem ind, tager starten og slutningen på sin videoklip, jamen, og så op i måsen med, hvor mange pauser der er, hvor meget man har snakket, og hvor meget man har lavet fejl, eller et eller andet i den stil, så kan jeg også godt se, så er det ikke noget problem. For det har ikke, det har, altså, jeg har kun set den igennem, indtil videre. Det er alt, hvad der har taget tid for mig. Det er at se den igennem for ting, jeg tænker, at det der, det klipper lige ud. Sådan nogen har jeg ikke haft endnu, tror jeg ikke. Ikke hvad jeg kan huske af. Så det er meget nemt. Så kan man virkelig lave nogle lange YouTube-klips, så kan man virkelig lave nogle lange videoer. Fordi normalt så plejer jeg bare at sidde og klippe alt, hvad der hedder luftrum ud, alt, hvad der hedder tænkepause, alt, hvad der hedder mellemrum, alt, hvad der hedder, jeg trækker lige vejret. For eksempel. Bum. Det fjerner. Sådan så det hele kommer. Altså. Og det giver også min personlighed væsentligt mere liv, som om jeg er på ADHD. Fordi der er bare ikke tid til at tænke eller noget som helst. Men for dem, der sidder og kigger på billedet, så kan man godt se, der er klippet, og jeg rykker og bevæger mig på en mærkfærdig måde en gang imellem. Men igen, altså. Der er mange af jer, der ikke tager skade. Der er mange af jer, der tager skade. Jeg ved ikke, hvad jeg skal stille op med. Men nu prøver jeg at lave en her Pedersen her på min vlog 75. Så må vi se, hvordan den bliver taget imod. Og jeg ved stadig ikke, hvad jeg skal kalde. Vil gerne have puls. Fordi det her, det er 14-turen. Når den kører, så har vi muligvis højst nødvendigt, sandsynligvis 15-turen. Og 15-turen, den ved vi jo alle sammen udmærket godt. Når den er færdig, så er dagen slut. Så skal jeg hjem og spise, hjem og lave mad til mig selv, hjem og klippe og redigere. Og det kan jeg jo ikke rigtig tillade mig at sige i dag, fordi der er godt nok meget ekstra 10. Jeg sidder på sofaen 2 gange i dag. Og det plejer jeg bare aldrig at have tid til. Der plejer jeg at sidde og halse igennem tingene for at få klippet det der, og redigeret det der, og fjernet det der, og lige kigge en ekstra gang for at se, om tingene er, som de skal være og sådan noget. Så det er altså meget nemt, hvis det her det er måden at lave YouTube på, og folk så gider sidde og se det. Det ved jeg så ikke, om det her det bliver for kedeligt. Og de der kære faste første seer, der må Mike gerne udtale sig om det her spørgsmål. Er det for kedeligt at følge med i? Det må I Mike gerne melde tilbage på, fordi jeg føler ikke rigtigt, at jeg får nogle svar fra nogle af de andre, som jeg har spurgt. Altså jeg spørger ud i hele lokalt, det er ikke kun bestemt, at jeg spørger normalt, men lige i det her tilfælde, der gør jeg. Fordi I er så søde og sidder og glæder jer til det. Så skal bare lige høre, Hvor er vi henne? Er det simpelthen for kedeligt? Skal vi op i gear igen, så må jeg lige sige til. Og så går vi tilbage til det gode gamle. Som vi ved, hvad er. Og råklippet. Det lyder faktisk, som om man siger noget gris der. Noget alvorlig gris. Altså hun. Der den blide form, det er elske, og den grove form, det er for rå. Elske, nej. Så tror jeg, vi har fanget den. Yes. Men vi skal også have lov til at tænke lidt over tingene. Det er tænk tør, den 10 tænk tør. Okay. Skriver hun nu, eller hvad sker der? Nej, det er begge retninger. Hvor nu det hen? Det er i fotovogn i Tærendrup. Omkring ældrecenter. Skørpingvej.
kommunekontoret på Skørpingvej. Begge retninger. Ikke bare den ene retning, men begge retninger. Og der står min lille klokken 2 tur her, bliver våd, fordi det er begyndt at regne. Det kan I sikkert godt høre derude. Godt. Jeg er den der smutski, fordi jeg skal lige rundt om hjørnet, og så er hun der. Og så kan jeg så sige en ting, altså. Det er ikke to ting. Men I må meget gerne svare på mit spørgsmål, fordi det er I andre ikke gjort. Hvad er det for et spørgsmål? Jamen, der var et spørgsmål, jeg stillede i vloggen fra i går om mandag. Om det var noget hvad var det var? Jo, det var noget med, når jeg stiller spørgsmål, så er der ikke ret mange af jer, der gider at skrive til mig. Så er det lidt svært ligesom at tage en udgangspunkt fra... Altså ligesom lave noget statistikagtigt et eller andet over det, og så sige, okay, der er 26, der synes det, og 15, der synes det, så er det nok det, der vi kører med. Altså det er jo svært, når der kun er 2 eller 3, der skriver, ikke også? Hvilket også er helt vildt søde mennesker, der er søde at skrive til mig. You be quiet now, please. Jeg er på vej over til mine skolebørn her klokken 15. Jeg har lige kørt min 14 tur, det var tosset fint. Tosset fint. Det gav vi godt at gøre. Og jeg har drillet hende hele vejen hjem, og hun er bare træt af mig. Fordi at det er hendes fødselsdag på fredag. Så tænkte jeg, hvis jeg nu glemmer at drille hende torsdag, det vil ikke være godt. Så derfor så skal jeg lige drille hende ordentligt her i dag. Og desuden så starter hun lige med at spørge, hvad er det dig, der har taget regnen med? Og så var jeg sådan ligesom om, wow, hvor kom den her tone fra? Den attitude, den piller jeg lige ned. Bup, bup, bup. Og det gjorde jeg, og så pillede jeg ned. Dik. Og så var det... Nå, så er der bare lige meget. For mig, der kan jeg tage så meget tids på, indtil overhovedet muligt. Og så kan hun godt lide kaffe, så spurgte jeg, hun skal have en kage med på fredag, det er hendes fødselsdag. Så siger jeg så, nå, hvad kage skal du så have med? Jamen hun skal have en, du ved nok, hedder kagen. Du ved nok, hedder kagen. Kagen hedder, du ved nok. Og så siger jeg, min yndlings, det er den der bedste far med skæg, og det er det faktisk, det er faktisk min. Altså hvis man endelig skal lave en kage, så lad være med at komme med chokoladekage. Det er noget af det mest, der bare losing indbydende, man overhovedet kan gøre mod andre mennesker. Med mindre den er squishy og svampet og chokoladestykker og sådan lidt... de der cupcake donuts-agtige... jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Hvad hedder de? Donut cupcakes... du kan få dem... Muffins, tror de hedder. Så er der sådan noget flydende noget indeni, alt efter hvor du... Altså, når du kommer ind i den. Det er så sjældent, jeg har spist nogen, men jeg må sige, der er nogle steder, der kan de altså godt finde ud af at lave det skidt der. Og så især, når det stadigvæk er halvflyden, når du bider i den, og den er stadigvæk sådan lidt lun og lunken, og... der er bare lige... Så er der vand på kørebanen! 3, 2, 1 og 4, vand! Prøv lige at se derude. Den er bare stor, når man bygger. Det er helt åndsvandet. It is a very, very big water peat. Hun kommer så og siger, hun den ved nok der, og så siger hvad er der på sådan en? Jamen, der er kaffe i glasuren allerede der stopper jeg bare. Har du planer om, at folk de skal dø? Så siger hun, hvad mener du? Jamen, du kan ikke servere kaffe i noget lækkert. Det gør man bare ikke. Så siger hun, det smager godt. Så siger jeg, ej, det gør det ikke. Hvis jeg får noget chokolade eller et eller andet lækkert, med, altså, hvor der er nogen, der har valgt at putte et eller andet form for kaffesmag i, så dør jeg. Jeg dør bare. Jeg har død rigtig mange gange gennem mit liv, på grund af det der, altså det er jeg godt siger. Jeg dør en lille smule indeni. Så siger hun, ej, du dør jo ikke. Du dør ikke, altså, det gør du ikke. Du dør ikke af det. Ej, det tror jeg nok. Jeg dør en lille smule hver gang indeni. Det gør jeg. Der er ikke noget at rafle om. Det gør jeg. Du er så dusk. Siger hun så til mig. Jamen, jeg mor mig meget, og selv hun ligner en, der virkelig er ked af det. Småsuger. Men når man så lærer hende bedre at kende, så hører man faktisk også de her ironiske toner, hun gang man bruger overfor hende. Ja, det er lidt sjovt. Det er lidt sjovt med de her forskellige mennesker, vi kører med.
Når man kører tilstrækkeligt nok med dem, så lærer man dem at kende. Og finde ud af, hvor deres gode og dårlige sider er og sådan noget. Så det er tosifæ. Jeg er nu på vej over til skoleturen klokken 15, fordi der ikke kom noget imellem. Jeg skal så køre med en torsdag, så skal jeg skal dele flyet med husk at sige tillykke med fødselardagen i morgen. Fordi hun har fødselsdag fredag, det har jeg sagt. Yes, og så kører jeg over hen til skolebørn. Så vil jeg sætte noget musik på. Og så ses vi senere, når børnene de er blevet tørt. Og jeg kan nok ikke lige komme på mere lige nu. Men der er nok heller ingen grund til at runde det helt op til en time, hvis det ikke allerede er deroppe. En times blok, mand. Det er jo ikke sindssygt, mand. Det er jo fuldstændig vanvittigt. DK's længste vlog. Det er faktisk lige før, jeg kunne kalde det. Tror I ikke det? Jeg tror jeg godt, jeg kunne. Jeg piller mig meget i, og det gør, kommer jeg aldrig af med. Jeg synes, det klør. Om det er, fordi jeg sidder og snakker og bevæger ansigtet og sådan noget. Og øerne der, de rusher rundt og sådan noget. Det er nogle store øer, ja. De kalder dem parabolerne. De kan fange næsten alt. Undtagen det, de skal. Når folk lige står og råber i den anden ende af huset. Brian, er du ikke siddet lige her? Det bliver stuffet. Nej. Jeg kan ikke høre dig. Hvad siger du? I am a evil mother babe. I am a evil mother babe. Godt. Vi ses senere. Hej på dig. Skolebørnene sat af. Skru lige ned for musikken. Så er skolebørnene sat af, og jeg er på vej hjem over. Min datter, hun er oppe i ålderen, så der sker ikke noget der. Jeg kører ind og handler lige lidt toastbrød, lidt skinke, og så gætter jeg selv menuen. Jeg giver ikke lave det store kulinariske i dag, når den bedte ikke hjemme alligevel. Så kan jeg tage også og køre op til i morgen, og så kan jeg tage noget filnat, vi har. Vi har også noget støgeflut, kartofler og leberchese. Den har vi også til at lægge. En ordentlig portion her faktisk. Jeg er lidt spændt på at se, om vi kan kæmpe os igennem det. Og ellers så har vi også til hotdog. Det kunne også være det får vi i morgen. For hotdogger i morgen. Hvis hun giver at spise hjemme, eller igen skal til det ved jeg ikke. Og i morgen der skal vi også have møde med ham der op i med dem der op i Rebild. Hvad det hedder? Børneskontor. Forældregruppen. Forældremyndighed. Familiegruppen der var en. Ja, tak for det, tak for det. Ej, det var faktisk lidt uhyggeligt, jeg ikke lige kunne det lige der. Det synes jeg faktisk også. Yes. Så jeg vil egentlig bare have lov at sige tusind tak, fordi du kiggede ind og nød den her utrolig lange vlog. At du er kommet hertil er helt fantastisk. Mit navn er Brian, og det her det er den danske brumbas. Tak fordi du kiggede ind, og hold den flyvende.